Prøv lige at se det der. Ja. Prøv lige. Det er jo Jupiter, det der. Prøv at se, hvor stor den er, hva'? Sikke dog en fin en, hva'? Jeg tænkte engang, da jeg kiggede ud af det her fine vindue, og så Jupiter for allerførste gang. Der mangler et eller andet. Hvad mangler der? En idrætsforening, okay? Og nu skal I høre alt om det, okay? Jupiters idrætsforening kom. Nej! Stop! Hvad? Stop! Hvad er der? Jeg har lige en fakta på det her tid. Fakta? Det var noget, du skulle ligesom begynde at forklare. Fakta. Lavfisker, by the way. Fakta. Anyways, lavfisker. Så bliver jeg nødt til det her. Så afstanden mellem Jupiter og Solen, der kan man jo smide afstanden, det er 5,2 astronomiske enheder. Mindste afstanden er 4,95 astronomiske enheder. Største afstanden, det er så 5,46 astronomiske enheder. Og så den nuværende afstand er 5,19 astronomiske enheder. Okay, og rotationstiden er cirka 9 timer, og så også lige 55 minutter. Og så omløbstiden, det er jo der cirka de 11,86 år. Ækvatorial diameter, det er så på 142.984 kilometer. Og så polar diameter, det er så 133.708 kilometer. Så Jupiters masse er 1,898 gange 10 i 27 kilo. Det er cirka 318 gange så meget som jordens masse. Eller flere tundåser, end der er atomer i et kilo jern. Og nogle af de tidligere missioner, der har været med Jupiter, det er for eksempel Pioneer 10 og 11. Så er der også Voyager 1 og 2, og så Juno. Så hvis nu vi faktisk sådan kigger på den her kæmpe bad boy herovre er en gasplanet, der er, så Jupiter, det er jo en gasplanet, okay? Der har et ydre lag bestående af molekylær hydrogen og helium, samt en kerne, der består af metallisk hydrogen. Og no brain, der har ikke været nogen sonder eller mennesker på Jupiter før. Vi er de første! Det er en gasplanet. Hvorfor står der i vores faktaark, at man kan stå på den? Selvfølgelig kan man ikke fucking det, Bettina. Det er fun fact! Vidste I, at Jupiter er sådan en fucking daddy, at den beskytter de indre planeter i solsystemet mod asteroider og kometer, der kommer. Det er på grund af dens tyngdefelt og tyngdekraft, der er så kraftig, at den kan trække dem væk fra banen og beskytter sådan nogle dejlige folk, der er på jorden. Vidste I, at man engang troede, at der var 67 måneder rundt om Jupiter, men så fandt man ud af, at der var flere. På Jupiter, der er der faktisk også en stor rød plet. Man kan faktisk... lad mig lige... Den her røde plet er faktisk en storm. En kæmpe storm, der er på Jupiter. Man observerede den først i 1600-tallet. Så den er meget gammel. Men den kunne endda være meget ældre end det. Vidste I, at Galileo-missionen, som tog afsted i 1989, ankom til Jupiters orbit i 1995. Det vil altså sige, at det tog cirka 6-7 år at komme derover. Det var det for de facts. Nu er det tid til Jupiters idrætsforening. Så vi har lavet 5 stationer. En på Jupiter og en på hver af de 4 galileiske måner. Så på Jupiter har vi lavet et kæmpe fitnesscenter. På grund af den sindssyge tyngdekraft, der er der, så kan du fandme få løftet en, måske flere vægte, og få masse gains. Og så er der jo Europa, og under isen på Europa, der er jo de her sindssyge flotte frosne oceaner. Og der har vi jo lavet om til et sted, hvor du kan lade isstykke og have det dejligt i det kolde vand. Og så er der jo, og der er der rigtig mange vulkaner og meget varmt på. Så der har vi jo lavet sindssygt mange finske saunaer, så du virkelig kan få varmen ind i dig. Og så kan det stå. Det kan man knap nok kalde måne længere. Det var en stor død sten. Så der har vi jo valgt, at man kan meditere og slappe af og virkelig bare få noget sand. Og så har vi jo Ganymedes,
så har de her dejlige magnetfelter. Og det er jo så her, hvor vi har valgt at bygge vores base, så du ikke bliver fucking ristet af solstråler. Nå, det var alt jeg havde til jer. Nu skal jeg ned og træne. The fucking world is $281 trillion in debt. To who? Min navn er Maria. Jeg skal skide. Respekt for dig. Gå ind og spis fucking thai. Ædelsten. Jeg fucking fryser venter. Metal. Sølv. Det var fandme godt nok fucking flot. Det var for helvede fanden. Så hold jeg i top. Dag.